Ej, jeg magter ikke den her start med. Stand panda. Ikke til at starte med, ikke? Så går du herover, og så køber du food, ikke også? Jamen, fucking dårlig computer. Jeg har Kig her, så kommer når du har spillet først. Ja, jeg skal prøve lige hurtigt. Fuck, så gider jeg starte. Jeg tror, det var sjovt. Jeg får det ikke engang. Du skal om. Anna! Jeg skal bare spille. Du klar til party. Så, okay. Kongen og burger. Det er så, Jeg snakker til mod ordre, drenge. jeg begynder allerede nu bare lige at sætte nogle... Drenge, jeg skal bruge 2 hamburger og 1 bacon cheeseburger. Yes, jeg gælder nogle bøffer. Det var altså nu, bacon cheeseburger. drenge. Kom nu, for Ja. helvede. Hvad var det, du sagde det første ordre, var? Hvad var det første ordre? Hvad var det første ordre? 2 hamburger. Ja. Den ene var med bacon, bacon ikke? cheeseburger. Ja, og så 1 bacon Ja, cheeseburger. der er en færdig bøf der, en færdig stykke bacon der, og en mere bøf der. Perfekt. Har du nogle færdige boller? Godt, Ramsey. Skal der være ost i dem? Skal der vel nok? Hvor er der Hvad ost? fuck samler du din mad med, at det er Man skal bare smække dem op på bakken. Hvor de bakker hen der. Nå, lad en tallerken. Bare smæk dem op på bakken. Hvor er der ost? Jeg kommer måske til at sende rigtig meget osten rundt i hele butikken. der er en fucking autist, Jeg har mand. styr på, at lave Brian. Sådan der, jeg har en osteburger Fucking klar. autister, mand. Og ja, ding. Det er lige så spil Der med er Hank rotter. igen, det Der er her. rotte. Den skal ind i ovnen. Den skal ind i ovnen. Den skal ind i ovnen. Nej. Hallo, den her fucking ordre med baconburger, ikke? Den er forkert. Vi har allerede fået den første klage. For helvede. Bro. Brian! Jeg ved faktisk flere ikke, om jeg rotter. magter det her alligevel. Brian, du får den her som gave fra mig. Det er lidt træt spændende. Hvad fanden du med slå rotterne ihjel? Jo, men det. Hey, prøv lige at komme her. Prøv at kigge her. I vil også godt have et nummer herovre. Okay, kom her. Oh my god, har vi ikke noget kylling? Nej, du kan se, dem over den to, der kan se nu, ikke? Nej, dem. Jeg tager mig vores gæster. Hvad laver du? Jeg tror lige, vi er nødt til at stoppe den her lige i starten på en frisk dreng. Jeg Jeg var med, jeg Brian. magter det her. Jeg tror, min hjerne dør det her. Jeg tror næsten, jeg har spillet det spil for meget. Jamen, så tager vi isbanen. Hvad er det der? Brian! Så hvad? Den ovn der, ikke? Det er dig, der prøver. Hvad må du lort den, mand? Det er din kæft. Sæt Det er det jo ikke. Sæt til mig. Undskyld, Fuck, der køkkenchef. får en ost i ansigtet. Fuck, ost i ansigtet, kan det være. Ikke en ost. Flyt dig ned for helvede. Kom med ligesom at slikke ovnen. Gutter. Det er bare alt, hvad du kan. Nej, ikke luk den med. Kan man ikke også på Brian, den? Drenge, jeg skal bruge 2 bacon cheese, 1 hamburger, kan jeg tro. Ja. Så skal jeg bruge 3 bacon cheese herovre. Kan jeg trykke? Det skal du få. Jeg tror, Mangler den du er bacon? Mangler du bacon her? Ja. Sådan der, så er ordren færdig. Vent, osten! Osten! Nej, der er også på. Vil I være søde og lægge det på en tallerken? Osten er her. Du kan ikke servere det sådan der, vel? Der kommer flere, der kommer flere. Drenge, Bacon, power. Jeg er med at prøve at lade den til Mark Jackson. Kom det, drenge. Vi klarer det sgu da. Okay. Godt gået. Reviews.